Frederik, tre sejre i streg. Hvad har det betydet for humøret ude på, på træningsbanen? Nå, men det har jo betydet alt. Sejr er en sejr, og uanset hvordan, altså nu var det lidt en blandet kamp, ikke? Krede sejre, det er specielt dem, der er det bedste, der er det bedste sejre. Og altså nu har jeg ikke prøvet det vel, men jeg tror, det er bedre end et fix. Det er bare dejligt. Altså, det er bare, vi er afhængige af sejre, og det er sådan fodbold er. Altså. Hvis du skal sætte lidt ord sådan på det spillemæssige, hvor ser du så fremgang i holdet? Jeg synes lidt, at vores fase 1 er blevet bedre, så vi har lidt mere bolden i fase 1, og så kommer vi fint videre til fase 2, hvor ja, jeg synes også, vi kan blive lidt bedre på fase 2 og 3. Og vi er blevet bedre med bold og uden bold, så hvis nu har vi spillet 3 kampe, så holdt clean sheets, og, så det siger også meget, ikke? Vi står også mere godt som et hold, og vi er bare mere det hold nu, end vi var før, synes jeg. Ja. Ja, man kan sige, I har jo også i starten af sæsonen og også i foråret måtte skifte meget nede i bagkæden. Nu har I ligesom fået lidt kontinuitet ind. Hvad betyder det som forsvarsspiller? Jamen det betyder, at man kan... Altså, vi har jo relationer i forvejen, og det betyder, at man kan bygge videre på dem, ikke? Og vi har det godt sammen, os tre, og ja, altså, også for at være helt ærlig, også dem som altså, Lauritsen og Tjempe, som ikke spiller lige nu, som vi har det alle sammen godt sammen, og ligesom supplerer hinanden med forskellige ting og sager. Og sådan for den personlige stolthed som forsvarsspiller, så det der med 3 clean sheet i træk, hvad betyder det? Det betyder alt jo. Det betyder selvfølgelig lidt mere på selvtillidskontoen, og ja, så... Men altså, nu det er jo også fortid, nu skal vi jo se frem til fremtiden igen og ligesom fokusere på næste kamp. Mm. Kan du ikke prøve at sætte lidt ord, Frederik, på din egen rolle på det her Brøndby-hold? Du begyndte jo at spille mere og mere mod slutningen af foråret også, og nu er du ligesom bare gået ind og taget den der midterste stopper, og så gjort positionen lidt til din egen, fordi du spiller den på din måde? Jeg er fint tilpas med at ligge ind i midten, og for den sags skyld også ude i siden. Det er meget, meget bedre at have bolden ind i midten, synes jeg, end ude på siden, fordi man har lidt den der sidelinje som reference, man skal holde sig lidt til. Men ja, ind i midten, der synes jeg mere, at man har mere frihed, og ligesom også i forsvarsspillet, hvor man skal hen og lukke af på siderne. End under sin egen stopper og hjælpe dem. Ja, synes jeg egentlig, det passer mig fint at ligge der. Hvad synes du om dine egne præstationer? I kampen nu her? Ja, altså i den her sæson indtil nu? Jeg synes kun, det er blevet bedre. Jeg kan godt lide at spille kampe. Det kan alle selvfølgelig. Men jeg synes bare, det er dejligt at være i kampform nu igen. Altså, det har ikke været i 2 år næsten. Og det gør bare meget at være kampform. Så. Ja, vi talte jo sammen for 2 måneders tid siden i en podcast, hvor du også lagde lidt op til, at det var også altså crunch time for dig nu i Brøndby. Skulle du altså få dit gennembrud eller se, hvad der så skulle ske? Så hvad tænker du om, at du ligesom har fået dit gennembrud i Brøndby nu? Jamen, vi havde jo den der podcast der. Jeg har jo kun lovet, hvis man kan sige det. Så ja, jeg er glad for, at jeg kommer godt i gang med sæsonen og håber på at få en rigtig god sæson i Brøndby og kæmpe for klubben. Ja, fordi der har jo været lidt bud efter dig i det her transfervindue, men der har du virket meget afklaret med, at du vil blive. Ja, altså det var et dumt tidspunkt nu at tage afsted, fordi nu er jeg endelig inde i varmen, så hvorfor tage ud og prøve noget nyt og ligesom starte forfra, ikke? Så ja, nej, det var jo klart for mig. Allerede fra day one næsten, at ja, det er bare Brøndby, altså, det er det. Fedt. Mm. Og søndag, Randers. Mm. Sidste kamp inden landsholdspausen. I kan potentielt gå på landsholdspausen med 4 sejre i træk. Det må vel være det, der er målet? Ja, helt klart. Det vil være perfekt for os ligesom at slutte den her periode af inden landsholdspausen med 4 sejre i streg. Og så gå på landsholdspause med en rigtig, rigtig god følelse, og så kommer vi tilbage igen og fuldt fokuseret på resten indtil næste pause.